ikke noget særligt æs. Har ikke lyst til at tage en dyst i dagliglivets rotteræs. Nej, jeg tager det roligt. Hvorfor have så travlt? For man får stress og mavesår, og med en plads på kirkegården, den kan godt vente et par år. Nej, jeg er ikke en af dem, man kalder samfundseffektiv. Jeg gør kun det, jeg synes jeg vil. Det er jo dog mit eget liv, så jeg tager det roligt. Hvorfor have så travlt? For man får stress og mavesår, og min plads på kirkegården, den kan godt vente et par år. Min pige, hun er tro som guld, efter hvad hun siger til mig. Men bliver hun væk en uge i træk, skulle det så såre mig? Nej, jeg tager det roligt. Hvorfor have så travlt? For man får stress og mavesår, og min plads på kirkegården, den kan godt vente et par år. Se, folk de pisker rask afsted, ingen ved vist efter hvad. Tjene flere til at købe mere, der kan gøre naboen rigtig flad. Men jeg tager det roligt. Hvorfor have så travlt? For man får stress og mavesår, og min plads på kirkegården, den kan godt vente et par år. Ja, yeah, stik den i. Stærk, kan du ikke klare dig? Så spring af og lev i dag, for den kører uden dig og mig. Ja, tag det roligt. Hvorfor have så travlt? For man får stress og mavesår, og min plads på kirkegården, den kan godt vente et par år.